er Henrik Nielsen, og jeg kører go-kart her ude på Amager. Jeg er 15 år. Mit navn er Thomas Gøs Frederiksen, jeg er 15 år. Jeg er Johnny, og jeg er 15 år. Hej, jeg hedder Brian, jeg er 11 år. Jeg er Bo Laursen, og jeg er 33 år. Vi befinder os her på Københavns Go-kartbane. Det er en af Københavns Kommunes fritids- og ungdomsklubber. Den henvender sig specielt til unge mellem 10 og 18 år, som synes, at det er sjovere med en klub, hvor der er meget action, meget spænding, meget dramatik. Fordi det eneste, vi har tilbud herude, det er at køre go-kart. Til gengæld kan de bruge meget tid på det og gå op i det med liv og sjæl. Så selvom det er en enesport, eller hvad skal man sige, en individuel sportsgren, så er de nødt til at have et vis klubsamarbejde kørende imellem. De er afhængige af at skubbe hinanden i gang. De er afhængige af at kunne hjælpe hinanden med at løfte go-kartene op og ned, når de skal reparere på dem. Det, der er godt ved den klub herude, det er jo, at de medlemmer, vi får fat i, det er jo nogen, der har det sådan, at de kan ikke sidde helt stille. Der skal ske noget. Og det er så et tilbud, hvor man kan komme ud og opleve den der fart og benzinlugt og brændt gummi. Så vi undgår nok mange eksempler på nogen, der ender ret skidt med at skal ud og stjæle knaller, der er motorcykler og biler og lave ballade. En go-kart er en rigtig racerbil i en meget lille størrelse. Det er en meget kontant sag at køre i. Den kræver hurtighed, reaktionsmæssigt, og den kræver også, at man lærer sig en speciel teknik for at køre den. Man skal selvfølgelig have en motor, der er konkurrencedygtig. Karten skal også være en kart, der kan styre. Men der er en anden ting, der hedder køren. Det er heller ikke kun hans teknik. Han skal selvfølgelig have en god køreteknik. Men han skal også være god til at forstå sin kart. Finde ud af, hvor er det, jeg har problemerne. Hvorfor taber jeg det? Og hvad kan jeg gøre ved det? For man kan jo justere meget på en go-kart. Du kan flytte rundt på hjulene. Du kan ændre din vægtfordeling. Justere dæktryk. Justere højden på karten foran. Sporvidde. Og motoren er det også det samme, der går igen med, at man skal have den rigtige gearing på. Det vil sige udvekslingsforhold. Og man skal have stillet karburatoren rigtigt, så den yder maksimalt. Og alle de ting til sammen, det gør, at man får en vinder. På lørdag der skal ske det, at vi skal til Rødbyhavn og køre Sjællandsmesterskaberne i go-kart. Og klubben stiller op med 3 klasser, som alle sammen skal deltage i første afdeling af Sjællandsmesterskabet. Det er et løb, eller et mesterskab, der bliver afviklet over 3 afdelinger, og vi kører med i alle 3.
lover her, vi står mange af dine nu. Okay? Ja. Det er noget rigtigt, så. Kom. Det er en kvart over 6, vi skal være der i morgen, ikke? Så er det næste. Det ved jeg faktisk ikke. Hvad sagde jeg? Maria, han siger det kvart i 6. Det er du nok ret i. Hvis I så er der klokken 5:30, så er I på den sikre side. Claus, når vi skal køre, når vi skal til... Det er godt, jeg har sædet derhjemme. Ja, det er godt. Når vi skal... Kom ud, den højere op, Claus. Vi skal være dernede klokken 8, Claus, og køre. Jeg tror så, vi skal køre hjem fra kvart over. Vi skal være dernede klokken 7:30, der skal jeg være der med Morten. Ja. Jeg tror så, vi skal køre i kvart over. Jeg tror, at vi skal køre i turbobus eller sådan noget. Ja. Ja, det er til bagage. 2 rullebus og resten madpakke. Nej, du skal ikke op. Var det madpakken? Nej, det var sgu Ja, det kan Mangler vi kraftigere? John. Godmorgen, Johnny. Må du ikke give mig med dig, Johnny? Der har vi haft en Det er flaske. en madpakke, du har med. Så er der 10 afbøjninger på stedet. Og 10 kylling nedbøjninger. Jeg har fået glemt min køresko. Sådan.